vi har lavet? Vi har været inde og købe fast alarmstøj. Okay. Tror du, Bea bliver glad? Ja, det tror jeg. Men jeg tror, det er én størrelse. Jeg tror bare, det er størrelsen, det der, som det har. Ja, så jeg er sikker på, at jeg gerne kan passe det. Ja. Vi bliver smarte på søndag. Ja. Men vi har ikke kun handlet ind til fast alarm. Hvad har vi mere handlet ind til? Vi har handlet ind til mad. I det nytår, ikke? Ja. Fordi det er nemlig det kinesiske nytår i morgen. Ja. Så rykker vi ind i oksens tegn, tror jeg det er. Og jeg har en legeaftale der. Ja, du har en legeaftale. Men du kommer hjem og spiser, ikke? Ja, det gør jeg. Så laver mig og Vera en masse flotte lygter. Ja. Men man kan bare tage den ud over. Nederdelen kan man tage ud over. Sokkerne kan. Men jeg tror lige, den skal klippes af. Sokker kan være altid pas. Ja, sokker kan man næsten altid passe, ikke? Ikke altid, men næsten. Dammer, ja. Kan du ikke lige fortælle, hvad vi skal lave? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, men hvad kinesiske hedder lanterner. Ja! Yeah! Men man kan ikke sætte den op i luften. Nej, den skal hænge i en snor, ikke også? Ja. Og hvorfor er det, vi skal gøre det? Kan du huske det? Fordi at det er kinesisk nytår i morgen. Det er rigtigt. Så vi pynter fint op, ikke også? Og spiser kinesisk mad og hygger. Ja. Og spiser rejechips. Mm. Skal jeg vise dig, hvordan man skal gøre? Ja. Sådan. Skal du bare se den anden vej. Hvad vil du tegne, Vera, på din kinesiske lygte? Hjerte og V. Hjerte V. Hjerte V. Hjerte V. Det er ligesom der. Vi elsker Vera. Vi elsker Vera. Vi elsker Vera. Men nu i morgen, nu når det er det kinesiske nytår, så kommer de faktisk ind i tyrens år. Det kan du se, fordi på de her. Der er tyre. Ja, der er en tyr på. Kan du se det? Eller også er det oksens år. Jeg er ikke helt sikker på, hvad de kalder det. Tyrens år er det. Er det det? Ja, det siger Lisbeth. Siger Lisbeth det? Ja. Hvis Lisbeth siger det, så passer det. Lisbeth er altså ret. Det er Dagmars klasselærerinde. Ja. Ikke også? Ja. Hun er sød. Ja, mega sød. Så skal du se, Dagmar. Så kan du tage et stykke tape. Så du skal samle den i toppen. Okay, så her. Og det skal være helt lige, ikke? Jo, så lige som du kan. Så skal vi lige. Kom her, to skønner. Ja. Der. Så fint. Og den næste side? Ja. Der er det der tape, der, og det her, jeg tænker. Jepsen, så kan du tage en af de der og bruge som hank. Jeg tager bare den her, den er til. Ja, nu må du se der. Og den er bare hvid. Ja, den er bare hvid. Det er lige det, dem, jeg har klippet af fra flagene der. Hvad har tape her på fingrene? Der er to ting. UBA, UBA. Der skal vi have. Der laver vi den lige her. Der er en mere. Må se. Og det gør der står Vera. Og det sidste er og hjerte. Det betyder, jeg elsker jer. Det betyder, vi elsker dig. Ja. Ej, det ved du godt. Ja, det er rigtigt. Må jeg prøve at se? Ej, den er flot, der var. Det er bare blevet lidt skæv her. Det gør ingenting. Så kan vi hænge dem op, ikke? Så kan vi hænge dem rundt i, måske med nogle snore i vinduerne. Og det ligner meget en lanterne, man kan sætte op. Ja, ikke også? Så flot. Så flyver den op i luften. Det er rigtig flot. Ja. Kan de være der, Dagmar? Ja, det kan de. Der er mæsser. Jeg tror ikke lige, vi skal have et stykke tape først, tror jeg, da de falder ned på flagbanerne, tror du ikke? Jo, det kan det godt være. Det bliver fint. Og det er ikke for tidligt. Må jeg se, Vera? Wow. Hov, der skal en hang på. Hvad flot. Så er vi ved at gøre klar til, at vi skal på vinterferie. Vi har en sang, hvor vi skal sværen af. Så laver vi pulled pork. Vi skal lave lasagne, som vi kan fryse ned. Ja. Vi skal have krebinetter. Vi skal have
skal også bruge noget bacon, fordi vi skal også lave en portion polonhare. Vi skal have nogle frikadeller. Og mere lasagne. Ja. Ja. Det er til en meget lille lasagne. Det er til meget gammels lasagne. Okay, ej, jeg har to pakker. Så vi tager, og laver dem i de der sølvpapirsbakker. Fordi så kan vi lige have dem med i de der firkanter, ikke? Og så lige sætte i ovnen. Så vi ikke skal bruge en hel masse tid, når vi er på ferie. Så ja, tøm fryseren, siger vi bare. Det kan du gøre. Det er en ekstra creme. Agnes laver smoothie. Blåbær, bananer, appelsinjuice. Er det hindbær og jordbær, eller bare hindbær? Det er hindbær og oliven. Og oliven? Nej. Hvad hedder det? Blåbær. Nej. Vindruer. Vindruer? Oliven. En kat? Mm. Ja, og der er et klistermærke. Det virker simpelthen, så ved man, hvorhen man skal lave det. Nå, det er ligesom sådan et billede. Ej, hvor er det fint. Det er et billede. Mm, så der ja. Er det her. Lækkert, lækkert. Skal lige bare se. Hvor meget lyseren er, så kan man se den. Ej, hvor sød. Men vil du så først lave det? Se, så er jeg ved at lave det her wrap, som jeg skal bruge til at lave min pulled pork. Jeg har skåret sværene af. Og så har jeg sukker, og jeg har sådan noget sirup, og jeg har paprika, en lille smule alhånd og kardemomme, salt, peber. Og så ganske almindelig hvid sukker. Det blander jeg sammen, og så smører jeg den ind, og så putter jeg noget tomatpuré eller ketchup på. Så er den smurt ind, og jeg har lagt et par laurbær, drysset med lidt hvidløgspulver. Og nu når den så er svundet lidt her i min stegesol, så tager jeg også og lægger lidt æbler ved og et stort løg. Så fik vi købt lidt flere sager her til vores nytår. Og se, vi fandt nogle lykkekager. Ui, det er altså virkelig godt. Og så fik vi nogle bambusskud. Og vi har en hønsekødssuppe. Og vi har en karrysovs. Og så har vi faktisk også en ret. Og vi har nogle nudler. Og så sukker det ikke specifikt hertil. Og flere lykkekager. Det bliver fint. God fest. Og her er oksekød til lasagne, jeg er ved at riste. Jeg er ved at koge noget ostesovs her. Med muskatnød revet i. Og jeg har bacon til, når vi skal lave farsbrødet. Så det bliver lækkert. Så er der revet noget ost her, som jeg putter op i ostesovsen. Så er ostesovsen ved at være smeltet her. Og god og tyk og cremet til vores lasagne. Og her er vores restesuppe. Hakket oksekøds ret, som vi bruger til at putte i lasagnen. Og der er lidt meget genskab. Men der er to lasagne inde i ovnen. Og der er den der stegesov nede i bunden. Og så har vi den her, som er sådan en kødsovs, hvor jeg har lagt noget revet ost og noget bacon ned i. Og så fordi, at vi var så heldige med vejret, så vi lægger det her ud. Så tør det altså ikke en hel masse op i min fryser. Så lægger vi det der, og så kan det lige tage den værste varme, og så kommer vi i fryseren bagefter. Der står mine krevinetter lige her og forfejer. De bliver ikke stegt helt, de bliver også lagt i en sølvpapirsbakke. Og så laver vi nogle kartoffelboller. Og så bliver det rigtig godt. Resten af det her, det bruger jeg til, når jeg skal lave min forlorn har.
Det der, men jeg tænker faktisk, at hvis nu, prøv at se, hvis nu du folder den ud, prøv lige at lade være. Hov, der er lidt ud, det er lige meget, det ser jeg. Nu se. Se, hvis nu du lægger den sådan der, ikke? Sådan der. Og sådan en der. Er det ikke flot? Mor, jo. Den her er ikke klippet ordentligt. Ej, det er fint nok. Det er meget fint. Og så tænker jeg, så skal der, hvad hedder det... Der skal tallerkener på, og der skal kopper på, ikke? Og så nogle af de der pynt. Og så alle de der flotte, hvad hedder de, lykkekager. Og vi skal også have de røde stearinlys, vi købte. Dem skal vi også have fundet frem. Ikke? Ja, den finder jeg. Godt. Er det de der hjerte nu? Nej, det er de der høje lys. Ja. Og så prøv at stille måske ned i den anden ende med de der. Hvor bliver det flot? Lysene. Det ser rigtig fint ud. Ja. Og så en op i vores ende. Var der en for meget? Ja. Nå, nu stiller du bare over i skab. Men jeg kan ikke nå så højt. Nej, jeg kan hjælpe dig lige med. Skal vi have nogle af de røde lygter på os? Vi skal også have... Hvorfor render du rundt med det der lys her? Ja, det skal du ikke. Ballon i. Jamen, det er ikke det. Hvor kommer den nøgle fra at ligge her? En nøgle? Det ved jeg ikke. Det er på det gamle skab, eller hvad det så? Nå, ja, det var for det der skab der. Hvorfor du tager nøglen? Ja, det skal jeg da ikke gøre. Dagmar, vil du putte røde servietter i glasene? Ja, glasene. Glasene vil jeg gerne. Skal vi tage nogle af de der lygter her, som vi har lavet? Meget flotte. Super flot. Vi har også mange lygter, hva'? Det bliver rigtig flot. Og ved du, at kineserne elsker pandaer. Så det er godt, du har din panda-bluse på, Dagmar. Hvad? Kineserne elsker pandaer, så det er godt, du har din panda-bluse på. Ja, og vil jeg have en? Ja, ellers så skulle man have rødt tøj på. Det har de altid til nytår. Ja. Så skal jeg lige have den her fordelt lidt bedre. Kan I se, hvor lækker den er? Det bliver til sådan noget pulled pork. Så nu skal den pulles. Pulis. Eller i hvert fald skæres lidt, så den kommer ned i den dejlige suppedas her. Og så skal den faktisk ind og have i hvert fald en time mere i ovnen. Mm, det dufter så godt. Jeg kan du ikke tage sodavand? Ja. Så se, vi har købt nogle lækre kinesiske øl. Vi skal have noget suppe. Er du glad? Ja, men og der er sodavand. Og lækkerier. Der er nogle lækker. Lækkerier. Og så står der hos mig, i dag ligger verden for dine fødder. Vent om. Det kommer til at være et år med omvæltninger. Jeg tror, at din suppe står her mere. Kig på din varme suppe, så står der. Hvad står der på VS? Du vil få lige så meget succes, som du ønsker dig. Det står på hovedet. Det er derfor, vi læser en smule langsomt. Hvorfor er det trykket på hovedet? Ej, det er fjollet. Ej, det ser godt ud. Hvad står der her? Der står det samme. Der står simpelthen det samme. Ej, jeg tager det godt. Hvad står der på farens? Jeg har ikke nogen. Men de ligger derovre hele bordet. Nå, ja. Der er ikke en, der er som sådan en. Kan jeg ikke til? Ej, vent lige. Bassen skal også have. Du kan have ko med her. Og ko gør. Ja, ja, der er masser. Ja. Der er masser. Altså, der er faktisk sult. Og jeg har noget sult. Hvad står der, skat? Ja, der står, at du er direkte og ærlig. Tak. Hvordan kan en kage vide det? Hvad er det? Det står der. Du mangler at åbne en. Bertram skal også åbne sin for sin køkken.
den er varm. Mm. Der står jo... Du er urokkelig afslappet. Ja, må man tænke. Det skal jeg. Hvor er det, passer sgu. Hvordan kan en kage vide det, Bertram? Fordi det er en fortune. På mor står der, verden sidder i dine hænder. Nej, verden ligger på dine fødder. Husk nu, du står på din der, ikke også? Ja. Hvad er det, der har skrevet den underlige sang? Eller hvad? Nej. Så. Jeg ved ikke, hvem der har skrevet de tekster. Men det må være nogen, der ved noget om noget. Men godt nytår. Godt nytår. Til kineserne og hele den asiatiske del af verden. Så de kan ikke finde noget fest med. Nej, de kan ikke finde noget at holde fest med os andre. Heldigvis, fordi så får vi lov at holde en fest mere. Vi har vores egen fest. Vi har jo fester og fester. Det er kylling med kaj. Er det det? Den næste, det er kylling satay, tror jeg det hedder. Det, kylling med peanutsovs. Er det det? Og med ananas. Pas på, at du har fået varm med. Og den over ved Bertram. Den der. Det er kylling i sursødsovs. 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 Spis med hjemme. Og det er kaj. Grøntsager i kajsovs. Det er stegte ris med, hvad hedder det, æg. Med ærter. Og ærter. Så er der små forårsruller med oksekød. De er ikke særlig store, de små der. Ja, så er det. Store forårsruller. Og de store, de derovre. Med grøntsager. Jeg har aldrig set sådan nogle store nu. Kæmpe! Oh. Lad være, venner. Det er dårligt fjernsyn at stikke hånden ind foran kameraet. Har I taget tøj? Tak, I mangler. Tak. Der er to kinøjser derovre. Ni hao. Ni hao, Kailan. Ni hao, Kailan. Ni hao. B. Ni hao. Ni hao. Væver. Ni hao. Mutti. Ni hao. Ninhao. Ninhao. Ja, Ninhao. Ah, det kunne også være ældre. Ja, men jeg ved ikke, om de er ældre eller mor. Ja, jeg er ældre, men det var aldrig sagde Ninhao til mor. Ja, og hun er ældre end... Jeg er yngre end... Ja, så skal jeg sige Ninhao, du skal sige Ninhao. Nej, omvendt. Du skal sige Ninhao. Og han siger Nihauer. Ej, jamen de er simpelthen skægt kineser her. Jeg har høj status, så skal du sige Ninhau. Høj status? Ej, det tror jeg nok lige. Du er mere ældre. Jeg er mere, jeg er klogere og mere erfaren. Mm. Ja. Hvem kører Chili Channels? Jeg tager også bare halvdelen. Ej, men så når I jo ikke op til det, der er godt. Og hvis du er sult. Må der allerede ikke, der er kerner allerede her. Du kan godt tage det hele. Det har mindre, end du har. Åh, oh, det er stærk. Vi kan mærke allerede. Altså, er du ikke med i noget? Nej, du sidder bare og drikker... Åh, oh, det er stærk. Er den god? Mhm. Den er virkelig stærk. Ej, det er dejligt, tak jeg ikke smager noget resten. Du græder. Ej, det er god mad, jeg har lavet. Det er lidt ærgerligt, at I skal sidde og ødelægge det med sådan en chili challenge. Den er stærk. Chili challenge! Det skal vi vide med chili sauce. Ja, det er en god idé. Så er det, ikke? Og få kapsaicinerne skyllet rundt. Mm. Mm, dejligt.